altså, hvad har du mit lasagnefad med, eller hvad? Det er sådan, bare sådan, jeg skal snart bruge det. Den var da glemt. Den kan jeg. Det er okay. Var den god, eller hvad? Ja, den var rigtig god. Virkelig. Hvad synes du? Det var en lidt, man kan sige, det var en lidt akavet måde, jeg overlevede den til dig på. Altså, ja, det synes den var rigtig, rigtig lækker. Og akavet, det ved jeg ikke, den var sjov. Jeg tror mere, at I synes, det var akavet. Ej, det var da vildt akavet. Så kommer du sådan løbende som sådan en lille dreng, som det der lasagnefad. Det var lidt akavet. Ja, måske, men jeg er jo på noget ligeglad. Jeg var da bare super glad for, at jeg havde nogle gode klassekammerater, der lavede mad til mig. Hvad andre de tænker om det, det er jo egentlig op til dem selv. Men det var måske lidt specielt at tage dem ind til frisøren, men altså, jeg stod sådan lidt i det, jeg vil ikke kalde det et problem, men i den situation, jeg havde en kammerat i den anden ende, som skulle være i Hirtshals kl. 19. Og klokken, hvad var den, da jeg mødtes med jer? Den har vel været en 6. Ja. Så jeg havde ligesom rimelig travlt. Ja, det vil sige, skulle jeg hjem med lasagnen for at stille den afsted igen og mødes med dem, for så at sige farvel. Det havde ikke været værre. Nej. Så. Men det smagte rigtig, rigtig godt og en rigtig god salat. Det er godt. Ja, den er god, der ved på salat. Ja, helt vildt. Vil du have opskriften? Nej. Nej, du regner bare med at lave den. Ej, jeg kan den godt selv. Nå, det er meget klogt. Tak. Nå, men jeg er glad for, at I kunne lide den. Ja, den var rigtig god, så skal jeg nok tage fadet med mig over. Det er okay. Husker du også Margrethe-skålen? Ja. Du er en skat, Kasper. Ja. Så jeg skal bare... Hvor lader den ikke nu? Jo. Jo, gør det. Skal nok være med hits på dig med. Tak.